Velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi en råcreme med vanilje. En perfekt sommerdessert, og den kan jo selvfølgelig serveres på frugtsalat. Vi starter med at tage et par æggeblommer. Her bruger vi dem frisk fra skal. Man kan jo også bruge pasteuriseret, hvis man vil være på den helt sikre side. Men der er jo i dag ikke fare for salmonella i danske æg. Vi tilsætter også sukker og vaniljesukker. Og så skal vi faktisk have pisket de her tre faser sammen til en luftig creme. Og vi pisker med en elpisker, indtil vi opnår en klistret, lysegul konsistens. Og det er sådan er det egentlig noget, man kan mærke. Man kan mærke, når konsistensen er rimelig god og klistret, som I kan se, den er her. Og vi har ligeledes fået pisket de fleste sukkerkorn ud af massen, således at man ikke skal sidde og kæmpe med de her knasende korn. Vi skal have pisket piskefløde til en let skum. Som I kan se her, er den altså ikke fuldstændig overdrevet luftig. Den er stadigvæk lidt cremet, og det er vigtigt, fordi vi vil ikke have, at det bliver for tykt. Det skal stadig være en creme, som kan sådan generøst hældes over frugt, eller hvad end man serverer den til. Vi blander nu de to faser, og vi vender dem egentlig godt sammen med en dejskraber. Det er faktisk det nemmeste. Denne her creme har altså bedst af lige at stå på køl i minimum en halv time, gerne længere, således at man er helt sikker på, at faserne er godt kombineret og har sat sig godt, inden at man serverer denne creme. Og vi serverer vores råcreme til nogle friskhakkede frugter, og der kan man jo bruge alverden. Altså, vi har brugt nogle kiwifrugter, lidt mango, nogle bananer og æbler, og ligeledes friske blåbær. Og server med så meget som muligt. Det er jo sundt nok, det der ligger på bunden. Og så må man jo selv om, hvor meget man har lyst til at hælde over af denne her råcreme. Men der er i hvert fald ingen tvivl om, at det gør den kun bedre, hvis man er generøs. Det her er jo en rigtig sommerdessert, som går perfekt til grillmåltidet. Det er i hvert fald en god afrunding på det. Og server det med en let hvidvin eller noget i den stil til. En sød hvidvin helst, eller en mousserende. Det er altså bare den perfekte afslutning på en god aften. Tak fordi I så med her hos MTB Cooking. Husk at subscribe til vores kanal her på YouTube og find os ligeledes på Instagram. Vi ses igen meget snart. Hej!